28-28, og der er 10 sekunder igen. Men hårdt presset brænder Jan Paulsen. Bolden ender hos Lars Mogensen, der i absolut sidste sekund afgør kampen. Og den afslutning må vi lige se en gang til. Fantastisk. Jeg tror, det lå bare ud på os alle sammen, at vi har tabt 2 hjemmekampe ved et mål. Vi har været foran det meste af kampen, og så rykket det bare, at det skulle ske igen. Så det er fantastisk. Sidst, personlig sponsor, Barstow.